Der var engang en 3.G'er, som fredag eftermiddag sad med en kasse Vibro ude i skoven. Han greb ned i kassen efter den første øl og satte den for munden, men indså, at den var tom. Endnu en gang greb han ned efter endnu en øl, og indså, at denne også var tom. Han kiggede ned i kassen og fandt ud af, at alle øl i kassen var tomme. Han satte sig nu til at tænke, hvad han skulle gøre, for SU'en var sluppet op, og der var lang tid til den første. Efter lidt tid fik 3.G'eren en idé. Han kom i tanke om, at i 1.G havde han fået at vide, at hvis en 3.G'er skåede en sut og dokumenterede det med et billede, kunne 3.G'eren vinde en kasse øl, og sutten vinde en kasse rød sodavand. Det var genialt. 3.G'eren lagde sig på lur for at kigge efter potentielle sutter. Kort tid senere kom den første sut gående. Da sutten var kommet tilstrækkeligt tæt på, sprang 3.G'eren elegant op fra sit skjul. Du ser sådan lidt træt ud. Jeg tænkte på, om jeg ikke skulle holde dine bryster for dig. Tredjegeren indså hurtigt sin fejl. I forbifarten havde han både overset, at pigen var rød, men også, at den såkaldte sut rent faktisk var en 3.G'er. Ikke lang tid efter kom endnu en sut gående. Da 3.G'eren fik øje på den gule sut, skyndte han sig endnu en gang op fra sit skjul. Gjorde det ondt, da du faldt ned fra himlen? Hvad? For du ligner en engel. Efter den anden fejlslagne scoring tvivlede 3.G'eren nu så meget på sig selv og sin egen sejhed, at han overvejede at melde sig ind i Q. Lyden fra fodtrinene vækkede 3.G'eren. Han fik øje på den grønne sut og sprang med et op fra sit skjul. Jeg glemte min læbepomade. Har du lyst til at få mine læber? Okay. Der er SEO på fredag, så kom i rød, hvis du er optaget. Kom i gul, hvis forholdet er lidt kompliceret. Kom i grøn, hvis du er single. Og ready to mingle. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah.